Rundt regnet én gang om ugen bliver der foretaget en ændring i produktinformationen om lægemidler i EU og dermed Danmark. Årsagen? I mange tilfælde skyldes ændringerne indberetninger om formodede bivirkninger fra sundhedspersoner i Europa. Sundhedspersoners indberetninger af bivirkninger er afgørende for patientsikkerheden. Og i nogle tilfælde betyder det forskellen på liv og død. Men kvaliteten af indberetningerne er afgørende. Her er et eksempel. En borger oplever bivirkninger efter at være begyndt på lægemiddel A og går derfor til lægen. Lægen konstaterer, at borgerens nyre er påvirket. Lægen mistænker, at lægemidlet kan være årsagen og indsender derfor en indberetning til Lægemiddelstyrelsen. Men indberetningen indeholder sparsom information. Da vi mangler vigtige oplysninger, kan vi ikke vurdere, om der eventuelt kunne være en sammenhæng mellem borgerens nyrepåvirkning og lægemidlet. Den mangelfulde indberetning gør sagsbehandlingen langsom, og i værste fald bliver bivirkningen ikke vurderet korrekt. Derfor er det vigtigt, at indberetninger indeholder alle væsentlige informationer. Det kunne f.eks. være, at borgerens nyre blev undersøgt inden opstart og var raske, at der oplyses om testresultater, som understøtter nyrepåvirkningen, eksempelvis plasmakreatinin og plasmakarbamid, at der ikke er nogen historik om nyresygdomme i familien, at indikationen, som lægemidlet blev givet for, var høfeber, og at borgeren ikke har taget andre lægemidler i perioden, der kan forklare bivirkningen. Nu indeholder indberetningen information nok til, at vi kan foretage en kvalificeret vurdering af årsagssammenhængen. Det er dig som sundhedsperson, der er tættest på patienten. Du kender sygdomsforløbet og kan observere, hvad der sker, når din patient får et lægemiddel. Husk, at blot én formodning er nok til at indberette en bivirkning. Men at en formodning ikke nødvendigvis er lig en bivirkning. For at vi kan foretage en effektiv lægemiddelovervågning, er det helt essentielt, at vi modtager information af høj kvalitet.